Og så hedder den videooptagelsesenhed. Ja. Nej. Er du? Nej. Er du? Nej. Er du? Nej, er du? Nej, er du? Nej, er du? Nej. Ja, jeg er nu. Ja. Hvad er det nu? Og jeg ved ikke helt, jeg ved ikke om der kommer webcam eller om der kommer skærm på. Det finder vi ud af. Fordi jeg ved ikke hvad den optager. Sorry guys, jeg har ikke styr på det shit. Nej, det har han ikke. Og det er derfor, at der går lidt tid før, vi ligesom lige får ordnet et eller andet. Vi lige er klar på det her, ja. Så om et par dage, så burde vi være sådan ready to go. Hvad laver Brom? Brom? Hedder han Braum eller Brom? Jeg ved det ikke. Men jeg tænker lige, at... Are you doing, mate? Fuldstændig. Jeg tænker lige at række mit. I think his name is Bron. Nej, det gør vi ikke, fordi... Hvad har jeg lavet? Skal jeg fortælle dig, hvad har jeg lavet? Skal jeg fortælle dig, hvad du Hvad har jeg lavet? Det her? Ja, det gør vi. Sådan her. Fantastisk, mand. Wow. Ja. Der er ikke nogen fra vores team, der har taget smite. Det har du heller ikke. Nå jo, bare sige her. Nej! Nej! Han er... Nej! Nej, jeg gør da top til dig nu, er det ikke dejligt? Jo. Bortset fra det nøje lort. Brum. Suck mig big. Suck mig big fat. Husk, det er mig, der skal have minionsene. Hvorfor? Fordi jeg stacker med Q. Så kan du stack Q. Og så skader det sygt. Jamen det er lige meget, hvad så med mig? Nej, det er ikke Vlad. Det er ikke Vlad, vi skal spille mod. Pis og lort. Eller vi er stadig 2 mod ham. Ja, okay, og jeg har Ignite i dag, så det er fint. Du skal bare dø. Du skal bare dø. Ja, hvorfor? Nå. Jeg har taget ham der. Nej, hvad du laver? Det var sådan, vi begge to fik noget. And then we play lu. And play woo. Ej, ham der skal vi bare passe på, når han gør det der. Det er ikke... What, var det dig? Så er det det? Ja, det gør jeg faktisk godt. Det er sygt. Ja, det er fantastisk. And then we play lu. Hey, vent lidt. Ignite. Han skal bare dø. What? Jeg har også Ignite på mig, jo. Aha. Mm. Okay, jeg tror du er ret low, ikke også? Hallo, har du heal? Nej. Nå, det er jeg har Ignite og Flash. Nå. Vi har præcis det samme, har vi ikke? Jo, vi har. Jo. Vi har alle sammen det samme næsten. Undtagen Sivir. Øj, mand. And then we play and then we play. Lad hellere passe på, at man går ind under toweret. Syndicus, Gider du være med? Ja, det er fint. You know, I remember you. Hold nu munden. Hallo. Ja, jeg tror bare, jeg lader være. Hallo, den der lyd der, den lader ved med at komme, og jeg dør! Okay, bla bla bla. Nu skal du... nu passer du simpelthen på, du gør. Det der med first kill på top, det går ikke. Derfor synes jeg lige, du skal gå væk. Gå væk med dig. Jeg tror, jeg når det. 2, 1. Og Larsen, han nåede det. Ja, det er fint, lille ven. Lille Peter. Fuck, jeg havde den der lyd der. Den skal bare tiske. Ligesom min mor.
Hahaha. Very funny, dude. Prøv at se, hvor low han er. Funny. Og jeg tror lige, jeg køber noget ekstra mana, bare lige indtil jeg får nogle flere penge. Ja. Fordi så kan jeg holde til at være længere tid op. AFK? What? Du er ikke Så er det ikke AFK. no, one AFK. No. Echo. Lol. Nå, han hentede sikkert til mig, fordi jeg stod i sådan 5 sekunder. Well played then. I was in spawn for like... Nej, det feeder. For like 5 for like Ja, og 25 jeg bliver mega ked af det, men når man gør sådan noget med mig. Så chill. Fuck, han fik flæk. Jeg tror, jeg skal til at købe Vayne. Not. Oh, I got the kill. Oh, I got the kill. And also that kill. And that kill. It's magic. And no. AD carry Maokai. Whoa, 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 whoa. Så det er ikke også, det er noget, du kan blive sen af. Fuck, jeg hader det her pis. Jeg har stacket 33, jeg har en stack på 33. Hvordan kan han være i level 6? Jeg ved det ikke. Okay, vi går bare, okay, er du klar? Vi går fuldstændig amok på. Nej, eller løb, bare sige. Det er lige meget. Jeg tænker lige, at jeg går ned og lige får noget mere mana. Nej, er du klar? Vi bruger Jeg har begge ikke to mere vores mana. Nå, vi bruger begge to vores Ignite. Jeg har ikke mere Ignite. Hashtag sad life. Jeg kommer op til det nu. Fuck, han skal bare flække. Ja, mega meget flæk, mand. Vi kender det jo godt. Det gør vi jo godt. Oh, just got that million kill. An enemy has been slain. GG1. 2-1, mand. Wow, vi vinder faktisk måske det her game, skal du se. Ja, det må være vel første gang i sådan Går du væk, ages. Ja, jeg tænkte også lige. Jeg vil ikke. Nej! Åh! Jeg havde et liv tilbage. Ja, du skal bare til at passe på, du skal. Nej, fordi han havde plantet et eller andet på mig, som så gjorde, at... Det er derfor, jeg siger til at du skal passe på. Og nu gik jeg lige ud af mit... What the fuck? Men jeg skal jo farme for hårdt, før jeg får noget. Det er derfor, jeg skal være... Godt. Okay, jeg Jeg har kun 71 attack damage. An ally has been slain. Hvad har... Så har jeg Hvad? Nu? ability power. Der har jeg sjovt nok 0. Fordi jeg skal have 0. Yes. Skal vi prøve at tage ham? Altså, jeg har mit uld. Ja, vi tager ham. Kom så. Skal vi ikke vente til, vi venter til han kommer ned? Nej, mand, nu skal du også være klar, mand. Den der. Okay, jeg er klar. Lad være med at gå ind under toweret. Shit, vi var tæt på. Så kan jeg lige så godt bruge alle mine abilities på de her fucking minions. Det var sådan her. Hvilken level? Prøv lige at se. Hvilken level, hva'? Prøv lige at se. Du går i level lige om lidt. Ja. Hvordan ved du det? Fordi det kan man se på dig, Ah. Nice. tror jeg.
Au. Så... Du har ikke brugt dit ignite, vel? Nej. Jeg har fået det, yes! Yes! Fuck dig. Yes! Jeg gjorde alt arbejdet. Jeg brugte Og det gjorde du bare ikke. alt for Og det dig. gjorde du bare ikke. Jeg brugte mit alt for dig, for at hjælpe dig med det der. Yes! Det er lige meget, hvem der får killet. Vi skal bare have et kill, kom så. Nu skal vi lige ud her. Bum. Død. Nå. Så lige er du død. Slap lige af. I'm actually harder than you think. So if I sell this, things be about. Okay, I am maybe AFK for like Jeg kan ikke gøre half en a minute skid. now. Du går ikke i FK, vel? Nej. Jeg troede de... Jeg skal bare lige have 40 moneter mere, så er jeg klar. Høj. 20. Sådan der, mand. 10. Jeg ved egentlig ikke helt præcis, hvad det er, man skal starte med at købe til ham her. Men jeg køber den her Iceborne Gauntlet eller sådan noget til ham. Shit, man, det skal nok blive mega hæftigt. Jeg tror det hedder. Could get BF. Oh, jeg har alt klar. Jeg synes, jeg lige vil passe lidt på her. Ja, for jeg skød ham væk. Bum. Det der ikke også, det er noget af det irriterendeste folk, de hader det, når man smider den der ability. Jeg tror, jeg skal til at købe healing på. Hallo, jeg joiner lige, fordi så kan jeg købe den ting, jeg lige har... Ja, så køber jeg vel også lige nogle healing potion, eller hvad det nu er, jeg gør. Jeg tror også lige, jeg skal heale mig selv. Så ved jeg ikke, men jeg tror, jeg køber den her nu. Okay, er du klar? Vi sneaker igennem junglen for at overraske ham. Okay, jeg joiner dig. Eller også skulle jeg tage ham forfra. Så du tager tager ham forfra. Fordi så tænker jeg bare, at jeg er OP-læner nu. Ja. Jeg skal gå ud. Hvad er det, han laver? Hvad er det, Echo han laver? Okay, jeg kommer nu. Han er her. Jeg er her også. Brum. Men det var for sent. Kom. Nej, det er lige meget. Nej. Jeg kommer. Ah! Han får jeg. Yes. Prøv, jeg hader Nesis. Jeg elsker at spille Nesis. Men jeg hader, at folk tager ham fra mig. Hvad er de alle sammen laver? Hallo, ham der Echo, ikke ved hvad han har kaldt sig. Han har kaldt sig The Real Echo, så vi må vise, at vi er The Real. Kommer du ikke lige herop og hope on me? Jo, jeg er på vej. Got a secret sin. Jeg hopper hernede. Hernede bagved. Jeg går så ned og lige... fordi jeg tror han er recallet. Skal jeg komme ned og hjælpe dig? Nej, han klarer det selv, eller hvad?
Det tror jeg ikke, jeg gør. Fuck, det var tæt på at døde. Så bare recall med det samme, så når du ikke kommer op her. Hvorfor fik jeg plus for det? Plus, hvad mener du? Jeg fik penge for, at de destruerede toweret. Det giver da ikke nogen mening. Gjort det? Det gør jeg ikke. Nå, det er ikke. Har han lidt liv? Sygt meget lidt. Okay, fordi hvis han går tilbage, så er jeg klar. Ej, det er jeg nok, Yes! det er jeg nok ikke. Jeg hader dig. Jeg hader dig som fucking pesten. Yes! Yes! Men jeg tror, vi vinder det her game. Det er fint nok, men i næste game, der spiller jeg Nasus. Godt det. Ja, kan vi ikke sige det? Det finder vi ud af. Lige meget. Ja, det finder vi ud af. Det er bare fordi, at Men Nasus... Benjamin, han er mere OP gaming. Nej. Jeg skal farme noget mere. Jeg har kun 49 minions, det er ikke så meget. Hvis man kigger på nogle fra de andre hold. Pas på, jeg kommer op og hjælper. Jeg har set dem. Må lige tage ham. Og dør. GG. Okay, vi skal nok passe på med at ghost så meget, tænker jeg. Ja. Ja, jeg har også lige købt noget mere AD, så nu må vi se, hvor lang tid der går, inden jeg er OK. Ja. OK. Er der ikke noget med health, damage og health? Du skal i hvert fald bare komme derop nu, fordi de tager vores tower, hvis ikke du kommer derop nu. Ja. Jeg kommer bare roligt. Den der Black Cleaver, den tror jeg vil skaffe mig. For hold kæft, at Vayne hun har lidt liv. Kommer du? Ja, ja. Nice, du er på vej. Skal jeg prøve at tage ham bagfra? Ja, det må du gerne. Fordi så bruger jeg ult bagfra. Ja. Hvad sker der for Sivir? Sivir, hun er den dårlige. Jeg er bedre end Sivir. Hvad sker der? Er det? Prøv lige at se, hvor hurtigt. Prøv lige at se nede, hvor hurtigt hun mister liv. Og det gik hurtigt. Og Braun, han er bare totalt... Nå, jeg skulle lige til at sige, Braun, han er bare sådan en iskold en, der bare ikke hjælper. Men han er lige så lort. Okay, er du klar? Jeg bruger mit W, fordi så bliver han langsom. Bare lad være. Kom. Nej, han kommer nu. Prøv at se. Jeg hader det der ability, det tager ens liv, mand. Det er mega noget. Så, nu fik jeg ham. Han kommer og tager mig. Nej, han står stadig her. Gør han det? Du skal ikke gå ind og tagge på ham endnu en tagvis. Jeg fandt ud af det. Så går jeg bare her rundt og spiller noob, ikke bare gå her og så bare... Han kommer om til det nu, tror jeg. Det er godt. Men det er lige meget, så er jeg klar på ham. Nej, det er jeg ikke. Det er ikke, det er Master Yi til igen! Jeg skadede ham lidt til dig. Bum. Hold kæft, jeg skal bruge meget her, mand. Okay, Jeg gemmer mig lige i skal lige busken. den der. Synes jeg lige vil slappe af, ikke? Jeg synes, jeg ligner en idiot, når jeg har longsword, BF sword, pickaxe. 150 attack damage. Vi har snart 100 i stack. Sivir. Yes. Okay, prøv at se, hvad Sivir har.
Jamen hun køber det fuldstændig forkert, jeg ved det godt. Nej, jeg siger ikke, hun køber det forkert. Hun er bare dårlig. Men hun er stadig højere level end jeg er. Okay, på en eller anden måde, så skal vi have ham, fordi han er godt nok Travis. Han er godt nok Trells. Hvem? Okay. Vayne, eller hvad den hedder. Blackie, eller hvad den hedder. Vladimir. Echo. No. No. Fuck dig væk. Man tror, man er smart. Okay, ved du hvad? Jeg sætter bare ind med det afgørende sted. Resten må du sgu gerne få. Så du den fra ham? Jeg var tæt på. Jeg var tæt på det igen der. Men sådan er det. Gider han godt at gå væk fra vores lane? Han er midlaner. Ja, så sig det til ham. Så skal jeg lige have noget til. Nej, det er fordi, prøv at se, der er total battle nu. Der er battle. Hallo, der står 14-14. Shut up, Sivir. Synes jeg lige, at de skal slappe af, ikke? Kom så, Rako. Jeg er klar til at bruge mine toer her. Nej, de tog Dragon. Der står stadig kun 14-14. Hvor bliver du af? Hey. Gå tilbage, jeg går nu. Jeg har altså ikke mere mana. Så synes jeg lige, at jeg går væk nu. Hvem der synes, det var en fucking lyd, så lad være! Fuck, hvor godt. Yes! Jeg løber hurtigt nu. Løber du hurtigt nu? Nej, eller... Jeg løber da hurtigere, end jeg... Jeg løber hurtigt. I'm a fast nigga. I kan godt gå væk. Du kan godt gå væk. Tak. Jeg hjælper dig bare. Prøv lige at se det her shit. Her dør jeg hurtigere, end jeg kan nå at blinke. Yes, man, vi fik den. Ej! Hvad er det galt? Han skal bare tage Echo først, så er jeg glad. What? Det var min Q, der fik ham helt ned. What? Ikke jeg smadrer dig, man. Der var bare irriterende. Det var irriterende. Det der. Hallo, de kommer herop. De kommer herop. Hallo, please. Nej, lad være. De kommer herop. Nej, hallo. Det er så egoistisk, det der. Jeg havde ham med mit ignite. Og hvis du ikke havde ramt ham, så havde jeg allerede vendt. Så Nej, havde undskyld. taget ham. Hvor er det godt. Jamen, det sker hver gang. Ja, det gør det. Det gør det simpelthen. Og så er det mig, der dør. Shut down. Ja, nu dør jeg igen. Shut down. Tak for Kom lov. her, kom her.
Synes jeg, I går væk, I går? I går væk nu, stop det. Du kan godt sige det, mand. Du går væk, min ven. Du kan godt sige det. Kom væk. Ja, væk, mand. Din Paulo fucking Escobar. Så kan du lære det. Ja, kunne jeg vel. GG. Ej, det kan måske være, at jeg kan nå at spare op. Hvis jeg når at spare op til den der, så har jeg snart... Men hvem er det, der har feedet dem der? Det er du. Nej, jeg er død 2 gange. Det er de der civirer dem, mand. De er død 8 gange og 5 gange, mand. Ja, 805 gange. Men Sivir er alligevel level 11. Jeg er kun level 10. Ja, hvad så? De feeder. Jeg er da ligeglad, jeg er da ligeglad. De kommer ned og rager os i røven. Ej, hallo, nu der Braun. Ja. Det er det, jeg siger. De feeder. Og nu går de også hernede på midlane. Alle sammen. Skal vi have en... Vi får en teamfight nu, mand, eller hvad? Hjælp mig! Tak. Shit, mand. Echo, han dør nu, han gør. Så godt. Han har skrevet, at han er I'll never die. Hallo, han kommer herop. Hallo, skal vi ikke lige tage ham her frøen herom? Nej, fordi alle kommer. Alle kommer. Kig på kortet. Ja, okay. Godt, jeg har sat en ward der. Nej, jeg blev wardet! Jeg står bare lige og spammer mine abilities her. Jeg kan ikke gøre noget alene. Nej! Jeg slukkede lige for min skærm. Og for alt andet. Så du... Hvorfor? Fuck, slukker du for din skærm? Det var dumt, der. Ja, det var godt, men... Ja, hvorfor gjorde du det så? Jeg tændte den nu ligesom igen. Nå, men hvordan kunne du bare slukke den på den måde? Nej, hvad er det, Echo laver? Nå, han vinder en teamfight. I don't know, man. What? Det skal have rigtig meget attack. Her er 75. 65. 75. Melee champs only. Så skal jeg snart have en Hydra. Eller en Ravenous Hydra. Den der. I got my feet and a bench is fail. Jeg har så fucking ondt i min hals. Men hvad skal jeg gøre der? Altså, de feeder dem fuldstændig, men man kan ikke gøre en skid. Jeg er død 4 gange nu, de vil ikke gøre en skid. Det er fint, så går jeg bare top. Fuck det, han hedder. Jeg går top med min melee her. Mine små trofaste botter. Jeg er fuldstændig ligeglad. Han er død 7 gange. En Sivir. Fuck, jeg er god til at stave. Så snart du siger det. Det er typisk. Høj. Jeg sidder og siger, at jeg reporter hende. Ikke også? Your team has destroyed a turret. Enemy rampage. Ja. Suck mig. Vent lidt. Ja, fint. Vi ses. Jamen, det har jeg på! Ja. Ja. Hvad fuck siger man? Jeg ved det ikke. Ja.
I kunne have givet mig det tilbage. Master, I er godt. Oh my god. Jeg troede, jeg fik ham, ikke også? Jeg skadede fuldstændig på ham. Og så kan jeg bruge hans ult. Så fuck er det, han køber. Nu skal de bare dø. Nu skal de bare dø, fordi nu har jeg fået det, jeg skal have. Nu skal de bare dø. Ja, mor, det er jeg med på. Benjamin. Hvad? Det ved han godt. Hvorfor ligger det dernede? Hvorfor ligger min kakaoglas dernede? Mor! Kan du ikke gøre det der bagefter? Mor! Ja, men der er ikke noget, det har jeg sagt til dig. Shut down. Kender du det ikke? Jo. Jo. Og det er mega nederen. Has been slain. Jeg hader det. Ja, man. Ally Sådan. slain. Feed it. Dominate. Dø, man. Nu tager vi det tower. Eller de næste tower, der kommer. Er du ikke med på det? Kom. Shut down. Nu tager vi. Er det ikke rigtigt, Markus? Jo. Double kill. Åh, det er pis, man. Jeg bruger mit ult og alt det der. Fint. Hvorfor bruger du dit ult på et Fordi tower? jeg overgår ikke at skulle til at tage så lang tid Har om du set, den. hvad Braun han har skrevet i kommentaren? Synes jeg lige, vi passer på. Jeg siger, vi passer lige på, ikke også? Hvordan kunne hun one-shot Jeg står og siger til dig, du skal passe på! Og nu dør jeg. Nu går vi ind og søger her. Best build for AD Vayne. Ej. Jeg ved det. Yes. Nu har jeg fået lidt mere armor, så nu håber jeg ikke, at jeg bare går ind lige så lidt. Den her skal jeg også have. Ja. Den der skal jeg have, det rører. Nu venter jeg på at få. Ja. He nearly one-shot me. An enemy has been slain. Okay, de går alle sammen totalt. An ally has been slain. Det er han bruger Blade of the Ruined Killing King. spree. Nej. Hvorfor købte jeg ikke Ash i stedet for? Skal jeg fortælle det? Så meget sindssyre. Så blev jeg one-shottet igen! Men jeg magter det ikke! Shut down. Hvad er den der så? Nå. Nu kan jeg da købe noget. Yes. Altså, det ligner lidt, at vi kommer til at tabe det her game. Your turret has been destroyed. Det siger du ikke? Yes, man. Rapid fire kan... Skal jeg købe blot? Ja, det tænker jeg. Okay, nu går vi bare totalt amok. Jeg Nu har jeg lidt... Jeg skal have Hallo, stacket bror. mit Q meget mere nu. Men prøv at vi er nået lige så langt top som de er. Vi er nået lige så langt top som de er. Ja, men det er fint. Fuck, jeg er død mange gange. Det er lige meget. Jeg er død 6 gange. Unstoppable. Ja, jeg er død 8 gange. Fuck. Det er lige meget. Du har fået assist. Det går nok. Ja. Vi siger bare, at vi spillede bot. Det er derfor, du assistede me.
Eller prøvet på det i hvert fald. Det er fordi, jeg er en slags top support. Kan man ikke sige det på den? Selvom der ikke er noget, man supporter med i. Godt. Rusher vi bare alle sammen midt nu, eller hvad? Eller er det bare mig, der bare går totalt top stadigvæk? Hvad har hende den anden ven? Men hun har alt det, man skal have. Fordi de gik godt, og der fik de sygt mange penge af Sivir. Folk forstår ikke. People don't understand. Så er det bare sådan, når man opbygger en kæmpe minion her i top. Det kan man også bare gøre. Ja. Kan man gå for sig selv. Det er der ikke nogen, der skal komme og ødelægge. Det kan jeg godt sige dig. Det er der ingen, der skal komme og ødelægge. Smadre dem. Jeg kan sige, at jeg smadrer dem bare. Sådan som jeg gør lige nu. Jeg kommer op og hjælper. Dig. Så. Ingen, der skal tage æren for min minion her. What? Der er mange. Prøv at se det. Nu bruger jeg min kur. Klar? Det var lige min kur, der. Det skal vi ikke være bange for, det her. Vi skal bare gå all in på det. Hun skal vist ikke være bange for, at nu skal bare dø. Ja, prøv at se. Sådan der. Yay, du fik kill. Ja! Hvor er det godt, det der. Så tager vi lige Masti. Ham skal vi heller ikke være bange for. Bare tag ham. Kom så. Okay, måske skal vi være bange for ham lidt alligevel. Jeg dør. Ups. Men ellers så er vi sindssyge. Ja. Som I kan se. Ja, vi faktisk ret gode alligevel. Ja. Det gør vi nemlig. Ja. Jeg tror også, jeg sparer op til Blade of the Ruined King nu. Jeg køber The Bloodthirst, eller hvad den hedder. Og BT. Ja, og efter det så køber jeg den der Thornmail, eller hvad den hedder. Thornmail. Jeg ved ikke, hvad man kan sige det, men ja, det gør jeg. Thornmail. Nu skal jeg lige se, hvad koster den? Hvad koster Thornmail? Ja, den koster, skal jeg lige kigge her, den koster 2.350. Ja. Jeg kan ikke sige det. Nå. Nej, det er fordi du har købt noget jo. Nå. Hvordan ser den ud? Du kan godt gå væk. Ved du hvad, vi går op og smadrer vægen en gang til, fordi hun skal ikke tro, hun er så sej. Jo, kom. Ja, jeg er på vej. Jeg er også på vej. Nu skal vi bare gå op og skal bare smadre dem. Bare op, kom direkte op her. Han er hernede ved vores... Vi tager en bagfra, Det lød forkert, men det gør vi. Bare tag ham. Jeg er på vej. Det var mig, der smadrede ham der. Åbenbart, ja. Fuck hun. Kom så videre. Ja, det ved jeg godt, Just Fine. Shit, vi er sindssyge. Jeg bliver nødt til at recall, jeg har næsten ikke noget liv. Hallo, det er første gang, jeg virkelig bare har rushet dem. Det skal vi blive ved med at gøre, jo. Ja, fordi hvis vi gør det ikke, så er vi faktisk ret stærke. Ja, nemlig, så vi skal bare gå sammen som et team, og lade være med bare være sådan nogle snitches. Ja. Du brugte ret mange skud på den der lagt ned ting, ja. Venter du lige, fordi så kan jeg også lige gå tilbage til the base. Ja, men jeg tænker, jeg bare begynder lige stille at gå op. Top. What, jeg løber egentlig ret hurtigt. Prøv at overveje det.
Hey, nå ja, vi har jo taget deres inhibitor, så nu skal vi bare derop. Nå ja, det har vi faktisk, ja, det er rigtigt. Has destroyed a turret. Så vi siger, vores minions her er stærkere nu derop. Så vi skal bare op top og bare rush. Kom Hvordan kan herud. det være, at jeg er i lavere level end Sivir? Har lige så mange kills som Sivir. Men alligevel har 3 mindre deaths end Sivir. Og Sivir har alt muligt sindssygt, og hun dør hele tiden. Der. Jeg troede Echo, han sagde, at han ikke aldrig ville dø. Nu er han død 3 gange. Ja. Og så skrev han alt fail, sorry. Shit en bøs. Ja. Mega Det er sådan noget, der ikke er okay at skrive. Ikke? Jo. Ja, Åh nej, Master. det er lige meget. Vi skal rush. Og Okay. overbladt. Bare løb. Nej, hallo, hjælp mig. Jeg kommer også og hjælp mig jo. Jeg kommer også og hjælp dig jo. Hallo? Men det gjorde jeg jo. Bum, jeg døde selv. Fantastisk følelse. Så jeg køber den her bagefter. Men det finder vi ud af. Nu skal jeg først have Blade of the Ruined King. Som nu kun koster 750. Okay, nu skal vi op og smadre inhibitoren en gang til. Fordi der er nogle specs, der ikke kan finde ud af det. Prøv at, hvem har carried det her game indtil videre? Det har vi to. Det har vi. Ja, det har vi. Vi to, vi kører som et team. Og jeg tænker simpelthen, vi skal til at ende det her game. Snart. Ikke nu. Skal vi ikke bare lige hurtigt gå midt, bare lige for at hjælpe? Jo. Men vi rusher sammen er det med, fordi ellers så hjælper det ikke. Hvad er de alle som laver? Kom nu, afsted. Bum. Hvad er de laver? Okay, jeg blev også lige one-shottet der. Nu skal du i gang med at rage, hva'? Er du sikker på, at det er okay at rage? Ikke okay at rage. Det er bare ikke okay. Jeg er fucking ligeglad, man. I hate it. Man kan bare høre, hvor rapid du bare trykker der, bare sådan. Hallo, hvad sker der for, at vi på et tidspunkt, så var vi foran med den der killscore. Du står 35-48. Takket være Sivir. Hun har sygt meget af det i forhold til... De bare går top igen. Fuck, jeg er sur, man. Men nu kommer de jo herned. For fuck's Det er lige sake. meget. Vi går top, fordi så hjælper vi vores eget team. De kan bare vise, at de er nogle mongoler. Okay. Okay, alle er hernede, ikke også? Jo, Nej, der er en eller anden, et eller andet sted. Der er ja, kun Vlad, 4. jeg tror Vlad han er et eller andet sted heroppe. Cinecoys OP. Killing spree. Double kill. Ja, så stopper jeg. Fint. Nej, bare... Aro. Ses. Hej. Min om. Ej. Kom nu i gang, jeg synes, den der, sådan der, tak.
Den der inhibitor, den skal bare have flægt. Jeg kan bare mærke det. Jeg kan godt mærke, at der er en eller anden, der sidder og ringer til mig lige nu. Men noget, jeg er ligeglad. Tør den ikke? Kan jeg tør den ikke? Det kan godt. Jeg kan godt lade være. Jeg hjælper ikke noget af det der ability der. Nej, det gjorde det ikke. Kom nu bare, nu går vi all in. Kom. All in. All in. Eller det er tæt på, ikke også? Folk til Danmark, tak fordi I så med den her video. Ja. Hvad siger man så? I må have det luksus.